así. ¿Quién es eso? Baby. Ooh, side look. Deus. Thank you.
Ja, det var flot. Vil du ikke have noget fisk? Ned. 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 Ja. Nå, hej. Det var dig, der fik mit hår. Ja, det kan jeg godt lide. Tak, hej. Og hvorfor tigger den? Det er mig, der er gråsat. Du er farlig. Alt det, du giver den, det putter den lige ud i noget toilet. Se, ja. Alt det, du lige har spist den, det føler den ud og tisser nu. Mm, mere. Det der mere.